Så skal vi det. Altså, jeg skal lige kigge med kalender. Det er det privatliv, det her. Hvad med en gang i februar 2004? Nej, 2014, så det er jo en. 14? Ja, jeg ved godt, det er stikhandel. Hallo, jeg er Bubert. Okay, skal jeg fortælle dig lidt om. En måned sammen med mig og Sarah i Hollywood. Ja, vi skal på ferie. Det er ferie. Okay, men er du sikker? Ja, skal jeg tage en autograf med det dig, så er det et bevis. Har du en aftale med Britney? Ja, hende skal jeg også over til, men det er først 3 måneder. Og næste måned, der skal jeg over til Jonas Brothers. Jonas Brothers? Er du sikker? Ja. Helt sikker? Jeg skal tale. Kan du ikke sige det, så kommer? Jo. Ja, vi skal ud og surfe og sådan lidt her. Det bliver rigtig hyggeligt. Og næste måned, der skal jeg også til Britney. Der kan du få en autograf med jer. Jeg synes, du sagde, at du var 3 måneder. Ja, først var Miley Cyrus, Jonas Brothers, og så er Britney. Og jeg skal nok tage en CD eller sådan noget med hjem til dig. Jeg ved det. Okay. Og så skal jeg, nej. Og så skal jeg medvirke i 2 nye film. Camp Rock 2 og High School Musical 4. Og så skal jeg hænge lidt ud med vennerne. Altså fra filmene. Ja. Er du blive prøvet? Fuck them too. Yeah. Oh yeah. Ej, kunne I se den her etiket? Ej, hvor er det kæft det? Hej. Er det i gang? Ej, vi er i gang.